Så kører vi. Identitetsscanning påbegyndes. Goddag, agent Sterling. Så kører vi. La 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 la. Mød Dan Sterling. Verdens bedste hemmelige agent. I 2019 skal vores superspion på en flyvende mission. Det virkede. Forsøgspersonen virker desorienteret. Walter, hvad har du gjort? Der duer overalt, og ingen lægger mærke til dem. Det er den mest ideelle form, min spion kan tage. Affolitiser mig lige nu. Hold op, dame. Er I seriøst? Spioner på missioner. Helens, se på mig. Se på dig? Jeg kan ikke undgå at se på dig, Walter. Jeg kan se min numse og dit ansigt på samme tid. Alt bliver forandret i 2019.